Så vi har om induktiv analyse. Så Tom Christensens Nat i Berlin og Grundtvigs At sige verden ret farvel repræsenterer to markante forskellige litterære og eksistentielle verdensbilleder, hvor Grundtvig salme forankrer menneskens i tro, tryghed og håb om frelsen fremstiller Christensen det moderne storbymenneske som splittet som der sanselige, overstimulerende og eksistentielle uro. En induktiv analyse, der tager udgangspunkt i tekstens konkrete sproglige træk, viser tydeligt, hvordan de to digter gennem form, billedsprog og stemning udtrykkes hver deres tilhør. Så Den nykritiske analyse viser, hvordan digtets form understøtter dens tema, og hvordan den sådan som syntaks og lydmagende ord og gentagelser skaber en oplevelse af kaos. Kontrasten mellem fornuft og begær understreger jeg'ets splittelse og storby. Det samfundsmæssige, det tydeliggør forskellen mellem de to digte ved at placere dem i hver deres egen historiske kontekst. Så Grundtvigs At sige verden ret farvel, den er skrevet i romantikken, hvor kristendommen fungerede som samfundets faste fundament, og allerede i titlen At sige verden ret farvel ligger der en rolig form for accept af døden. Jeget finder en tryghed i troen, som eksempelvis han skriver, som barnet ved sin moders bryst i din frelses arme. Døden her, fremstilles ikke som kaotisk, men som en overgang til Gud, og det afspejler et samfund, hvor kristendommen skaber mening og sammenhæng. Tom Christensens Nat i Berlin, den udspringer derimod af mellemkrigstidens moderne storbykultur, og her møder vi så uro og sanseoverbelastning, som eksempelvis i den gentagne lyd hesteklapperen, og byen den beskrives som sanseligt og næsten sådan grotesk. Eksempelvis hvor der står kvindekrop med hestemule, og jeg spørger, hvem kan sove i Berlin? Ja. I Nat i Berlin, der mødes læseren sådan direkte af den insisterende gentagelse hesteklapperen. Og der er ingen religiøs tryghed, og kun larm, begær og restløshed, og det afspejler et sekulariseret og fragmenteret samfund, som er præget af modernitet og værdikrise efter 1. verdenskrig, hvor Grundtvigs digt derimod viser et samfund med religiøs orden og troens stabilitet, viser Christensens digt modernitetens uro og fremmedgørelse. Til biografiske, så Grundtvig han var præst og salmedigter, hans forfatterskab var gennemstået af kristen tro og håb om frelse. Christensen han var derimod kendt for sit intense og selvdestruktive liv, herunder noget med alkoholmisbrug og fascination af en form for dekadens. Den søvnløse, overstimulerede stemning i Nat i Berlin, den kan ses i forlængelse af hans egen livserfaring, så alt i alt så viser det, at de to digte er to modsatrettede måder at forholde sig til eksistensen på. Og hos Grundtvig der findes roen i troen og i visheden om et evigt liv, og hos Christensen findes der ingen stabil forankring. Mennesket det bliver kastet rundt i storbyens sanselige storm, hvor Grundtvigs verden er ordnet og meningsfuld, så er Christensens verden meget sådan urolig. Derfor illustrerer de to tekster en meget tydelig forskel mellem et førmoderne kristent verdensbillede og modernismens oplevelse af splittelse og fremmedgørelse. Til biografiske, så Grundtvig han var præst og salmedigter, hans forfatterskab var gennemstået af kristen tro og håb om frelse. Christensen han var derimod kendt for sit intense og selvdestruktive liv, herunder noget med alkoholmisbrug og fascination af en form for dekadens. Den søvnløse, overstimulerede stemning i Nat i Berlin, den kan ses i forlængelse af hans egen livserfaring, så alt i alt så viser det, at de to digte er to modsatrettede måder at forholde sig til eksistensen på. Og hos Grundtvig der findes roen i troen og i visheden om et evigt liv, og hos Christensen findes der ingen stabil forankring. Mennesket det bliver kastet rundt i storbyens sanselige storm, hvor Grundtvigs verden er ordnet og meningsfuld, så er Christensens verden meget sådan urolig.
Derfor illustrerer de to tekster en meget tydelig forskel mellem et førmoderne kristent verdensbillede og modernismens oplevelse af splittelse og fremmedgørelse. I forhold til perspektivering, så har vi de to digte, og de begge er skrevet i forskellige perioder, men de kan godt perspektivere til romantismen, men selvfølgelig på to forskellige måder. Det første digt, som er skrevet af N.F.S. Grundtvig, at til verden ret farvel, det tilhører romantikken, og den følger så den her sammenhæng med, at der er det her sammenhæng mellem mennesket, naturen og guden, og den bygger også på de romantistiske tanker, det med at tro og ånd og Gud hænger sammen med mennesket. I det første strofe, som er starten af digtet, så kan vi se, at jeg står over for døden, men finder så tryghed i troen, og fokuset ligger så på det åndelige, og hvordan troen skaber mening for jeget. Med at ved at stå over for døden er fint nok, fordi der er den her tryghed i, at man tror på troen, og digtets rytme, det undersøger også den her romantiske harmoni. Og så har vi strofe 9, hvor igen der bliver beskrevet døden, hvordan døden den er kold og livløs, og hvordan ånden og kroppen det skilles ad, og hvordan ånden lever videre, mens kroppen bliver på jorden. Og det er så det her, den kristne tro, som kommer til udtryk med, at ens ånd den lever videre, mens ens krop så bare bliver på jorden. Samtidig kan man dog finde romantikkens spor i Christensens digt. Den intense sådan, følelse, subjektiven og den stærke sådan, fokus på jegets indre oplevelse, videregørelse af romantikkens betoning af individets følelser. Forskellen er, at hvor romantikken følelserne som vej til sandheden og helhed fremstiller Christensen som den kaotiske og destruktive. Sammenfattelsen kan man dog sige, at Grundtvig digt repræsenterer romantikkens kristen og harmoniske verdensbillede, mens Christensens digt viser modernismens brud med netop denne romantiske helhedstankning, hvor romantikken søger mening og sammenhæng